Hej, her ser vi en lille farvepære. Den her specifikke pære, den larmer, den hyler, og så flimrer lyset fra den også en smule. Det kunne tyde på, at den har en kondensator, der er ved at gå i stykker, og når den går helt i stykker, så virker pæren ikke mere. Det jeg selvfølgelig kunne gøre, det var at returnere den her pære, få pengene tilbage, og så vil Little højst sandsynligt sælge den til et nyt offer. I stedet for, at den her pære skal gå fra ejer til ejer, der bliver ved med at returnere den, så vil jeg skille den ad og vise indholdet af den. Det har jeg faktisk allerede gjort, fordi at her er den. Så her, der ser vi alle dens lysdioder og dens elektronik. Men jeg har faktisk en anden en til at sammenligne med, en IKEA trådfri pære. Så hvis nu vi starter med at se, hvordan en pære traditionelt er lavet, og så bagefter kigger på, hvordan Little har gjort det anderledes. Vi ser sådan en IKEA trådfri pære, og vi ser, at den har nogle lysdioder til koldt lys og nogle til varmt lys. Dem kan den så skrue op og ned for individuelt og dermed blande lyset til den farvetemperatur, man ønsker. I det her tilfælde kan man blande imellem 2300 Kelvin og 4000 Kelvin. Den måde, det styres på, det er, at der er et ben til forsyning og et ben til hver af de to sæt af lysdioder. Der er ikke noget Zigbee-modul i her, fordi det her er taget ud og bygget om til et svagstrømstryk. Men det er altså det, der styrer de her LED'er direkte. Hvis vi ser på Little pæren her, så har den også to forskellige sæt af lysdioder. Den har igen nogle til koldt lys og nogle til varmt lys. Men derudover, så har den 6 pakker af lysdioder, hvor der er 3 lysdioder i hver. Der er altså rød, grøn, blå lysdioder i. Det er derfor, man kalder det en RGB-pære. Den her pære, den kan skifte imellem at køre 2 forskellige modes. Den kan køre i det her hvide balance mode, hvor den altså fungerer på samme måde som IKEA-pæren. Eller man kan skifte den over og køre i RGB mode. Og så kan man altså blande alle mulige forskellige slags lys. Der er den store forskel, at det hvide lys er meget kraftigere og meget mere farveægte. Farveægte betyder, at ting ser rigtig ud. Det ser ud ligesom en almindelig glødepære. Ikke noget med, at der er vis farver, der mangler. Hvorimod RGB, den er ikke så farveægte, men til gengæld kan man få mange flere sjove farver. Måden den bliver styret på her, det er, at der er en driver chip, der sidder lige her. Og der er så kun 2 databen, som vi ser lige her, som går videre om til Zigbee-modulet lige her. Vi ser dem her. Der er så kun 2 forbindelser til Zigbee-modulet. Der er også selvfølgelig ground og VCC, altså minus og plus, til Zigbee-modulet, så det kan få strøm. Zigbee-modulet her er desværre anderledes end det, vi ser i fjernbetjeningen. Det her det er den fjernbetjening, der følger med startsættet for Little. Og det er desværre en anden model. Så det er ikke muligt at tage Zigbee-modulet fra en pære og lave om til en fjernbetjening på samme måde, som jeg har gjort med IKEA. Det var altså trist, fordi at man kan ikke få fjernbetjeningerne separat. Den eneste måde, som det er nu, at få en fjernbetjening på, hvis man overhovedet kan stadigvæk købe noget, det er ved at købe startsættet, hvor der følger 3 pærer med, en fjernbetjening og en gateway til 450 kroner. Så det er jo en lidt besværlig måde at få fjernbetjeninger på, men det er desværre ikke muligt at selv lave nogle flere ved at skralde sådan en pære. Så det var en hurtig gennemgang af forskellen på de her 2 forskellige slags pærer. Så tak for denne gang, og tak fordi du så med. Hej hej.